Hej, hej, hej. Nu skal vi lave det første episode af Hvor sur kan Niklas blive? Og min forældre er i baggrund. Hvordan døde du? Hvad? What the? Og vi starter forfra. Fuck! Hvad skete der? Det må ikke. Hvor du går på mit hår? Jamen, det er dumt, der så sørger. Det er faktisk så dumt. Det er så ud, som om du tager det ikke til. Det skulle jeg også. Hvor sur kan Niklas blive? Ups. Jeg ser dig flippe timer. Ej, hvad? Hvor er min bombe hen? Jeg har ikke nogen bombe. Ja, jeg har fundet noget, så jeg kan glide gennem hus. Men hvad? Ja, jeg kan glide gennem hus. Jeg har ikke nogen bombe, så. Hvor er det? Det ved jeg sgu da ikke. Jeg tror, du kommer til at smide mig eller noget. Det gør jeg ikke. Hvad står der? Ah, det er jo unfair, hvis jeg ikke har nogen bombe. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej, jeg ved ikke, hvor du... Nej. Hvor er du? Hvor er du? Du ser først, hvor du er. Jeg er ved A lang. Ja, bare ved A, okay? Mm. Det er godt nok en runde ud. Det tager lang tid. Så når man spiller med Niklas. Den store skid. Åh, oh, shit. Nej. Jeg troede, de lavede mig til, at det var fordi, de er vand. Bacon house. Så, nu har jeg en bombe, Niklas. Endelig, Sebastian. Mm. Den smidte du den ikke. Jeg smidte den heller ikke. Det troede jeg bare. Det har vist. Ej, jeg kan ikke. Din øjne. Jeg blev så sur, sådan jeg er ved at prutte. Det kommer snart. Undskyld, det er bare en bundmaskine. What? Kunne du ikke høre min brut? Fordi det var en bundmaskine. Der må godt være uheld. Det er løgn. Det er sådan en bombe, at du lige går forbi mig. Det var ikke mig. No. Der er ikke andre end mig dig. De kan selv se, at der er ikke andre end mig dig. Hvad tror jeg på? Du er så dårlig. Du kan selv bare. Jeg kan ikke. Jeg kan ikke. Du kan godt, Niels. Yes. Det er bare, du skal bare lige spise os. Og din mund. Jeg hader os. Nej, du elsker det. Nej, jeg havde det. Jeg elsker det. Hvad siger han? Ja. Så drik min øl i fred. Du har drikket din øl. Mm. Er det ikke en Pepsi? Nej, jeg drik min... Jeg drik min cola. Åh, oh, ja. Åh, cola. Cola. Altså, er I sultne? Skal jeg lave noget mad? Her, tag min cola. Skal jeg lave noget mad? Det gør jo ikke. Det gør ikke noget, Svendt. Hvad? Skal jeg lave noget mad? Jeg har ikke gjort noget mod dig. Skal jeg lave mad? Ja, mor. I må så gerne få et is. Okay, jeg giver ikke. Du får ikke noget is. Gælder mig. Don't look on me. Hvad sker der for din pegefinger?
Okay, nu skal jeg drikke min øl. Hvis jeg har råd til min øl. Okay, ja, jeg vil gerne have en dyr. Er det? Nej, lige meget. Ja. Okay, jeg vil gerne have den nyeste øl. Vil du gerne have den nyeste øl? Jeg har fået den nyeste øl. Okay. Ups, oh shit, så ikke den var i gang. Nu skal jeg have mit headset om, vel? I'm back! Hvorfor sagde du, at jeg er tilbage? Fordi jeg lige skulle tage mine hørtelefoner på. Wow. Flot granatvæske. Hvor godt de dømme sted er begge trøjerne. Er det ikke begge de dømme står der? Oh my god. Nej! Niklas, hvordan kunne du... Nej! Niklas, hvordan kunne du dræbe mig? Hvordan kunne du dræbe mig? Vi har fået is. Hvad? Vi har fået is i morgen, bare. Eller skulle jeg også have vi har ikke fået os noget. Nej. Det er plastik. Vil du bombe? Nej. Nå, så var det ikke meget. Bare høre på, hvordan Nicker sådan bliver sur. Jeg taler ikke så meget i den her video. Det er Nickers' video. Det er... Sig bare stille! Velkommen til Nickers' video. Det er ikke mit. Det er min. Nu er det din. Tillykke! Den er inde på din... Kanal! Så er det jo ikke min, så er det din. Fat. Men det er jo kun næsten dig, du taler. Skal jeg fatte? Ja, du skal fatte det. Jeg skal fatte det. Jeg har kun knivsvækken. Ej, jeg skal skide. Falsk. Fordi jeg har brugt min arm. Wow. Nej! Er du så blevet klar igen? Okay, yeah, baby. Ja, han er blevet, blevet klar igen. Ja, jeg tæsker Sebastian, for han er... Bubi Bjørn! Ej, det var fedt, hvis man sådan kunne skyde skulden tilbage med kniv. What the fuck? Skulden! Det var fedt, hvis man kunne skyde skulden tilbage
på en med kniven. Åh, du skyder mig, Niklas. Nej, det er ikke for tæt på, ikke for tæt på. Wow, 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 wow. Ej, det var lort. Det var lort. Det ved jeg godt, det er også det, jeg siger. Ja. Det var episoden, hvor sur kunne Niklas blive. Episode 1. Det er det. Ja. Hej.